Så det er dejligt. Dejligt at være tilbage. Dejligt med noget ferie, men også dejligt at komme tilbage og se alle drengene og ja, være en del af omklædningsrummet og ja, og en kultur, hvor vi udvikler os og vil vinde og arbejder hen mod det. Det er rigtig fedt. Så er der jo altid det på træningslejre, det sociale samvær, og man kommer tæt på hinanden, når man er sammen hele tiden. Man spiser 3-4-5 gange om dagen sammen. Det er jo fedt, og vi kommer tættere på hinanden og lærer alle at kende. Så det er super dejligt. For mit vedkommende der er stor tro på tingene. Jeg kan jo se hver dag, hvor gode alle spillerne er. Og den sult, der er også for at vise, at sidste sæson, det var ikke en FC Nordsjælland sæson værdig. Så den sult af, at vi skal vise, at det er ikke dernede, vi hører til. Vi skal op i tabellen. Den sult, den er enorm, og vi glæder os rigtig meget til at komme i gang. Vi kunne se med Twente, det var fuld pres fra starten. De kom lidt hurtigere, end de måske gør i Superligaen. Så det skulle vi lige bruge lidt tid på at vende os til. Jeg synes, vi kom fint efter, da vi havde nogle gode sekvenser, og vi fik også spillet os ud af presset en del gange. Så skulle vi så bare være lidt bedre, når vi så endelig kom ud af det til at straffe dem der. Men ja, det er jo sjovt at møde nogle andre modstandere, end dem, der også kender os ind og ud og ved, hvad vi vil og hvad vi står for. Så det er også fedt at prøve nogen, som måske ikke ved det i den samme grad, som vi gør derhjemme. Det giver også noget.